Ja, men ikke endnu, fordi de må ikke være antændt ret lang tid, for de brænder meget hurtigt. De er meget små, ikke også? Så vi skal først tænde dem til, lige før vi skal til at spise det, ikke også? Også den grønne. Der er en grønne. Så gule også. Så... No, Sara og Seymour bliver spørgsmål, så vil de gerne også. Ja. Jeg synes det. Fire kugler. Vi har arbejdet på før i vores hjemme. Ja, det er for meget nyt for os. Ikke mere blå. Ikke mere blå? Nej. Okay. Nej, det skal være Gule? Så 3 kugler. Kugler, kan sige,